Hey Nina, som du nok kan se ud til og den her video, så er det en ret mærkelig sætning. Og hvorfor er det overhovedet noget, jeg skal snakke om? Når man møder nye folk sådan for første gang, og de finder ud af, du kan have ja, en sprog, for eksempel hvis du møder en udlænding, og I snakker engelsk sammen, og så spørger de, kan du ikke sige noget dansk? Og så kender du det. Ikke den fra Søren Krag Jacobsen. Selvom det er også en god sang. Men så står jeg bare det og tænker, shit, jeg kan ikke et ord dansk, eller sydjysk, eller hvad det nu er for et sprog, man gerne vil sige. Så man kommer med den der, prøv at grøn med fløj. Som er sådan, jamen det er fordi, det er en rems, den kender vi, så den siger vi. Men da jeg gik efter skole, jeg ved ikke, hvordan det kom frem, men så i min vennegruppe, så har vi en sætning, der var slik mig i øret og kald mig en giraf. Det er så godt hen og bliver min sætning til, hvis jeg møder folk, om de spørger, om jeg ikke kan sige noget dansk, så siger jeg, slik mig i øret og kald mig en giraf. Fordi det er sådan en åndsvær sætning, som du alle nogensinde vil sige. Det er olddansk ord, det giver mening, men den er også bare sjov at oversætte. Og så står de bare det. Hvorfor? Hvorfor er det en sætning, som du synes, jeg skulle vide? Og hvorfor? Altså det, den virker så undle, så mærkeligt, at folk tror, at det er noget, man lige kan få nå, selvom, nej, den bruger jeg olle. Du er ikke speciel. Det er også den sætning, jeg giver til, hvis folk spørger, kan du ikke sige noget sønderjysk? Så siger jeg, slik mig i øje og kul med en giraf. Og så kigger de bare mærkeligt med. Men det, når man står i situationen, så kan man bare ikke komme under af. Og folk har ofte hørt det med af uger, ø, af å, eller røg, røg med fløje. Ja, når de første gange, da jeg skulle afsætte den, at have vandet et ord i USA. Så fordi, at når du står i situationen og siger, kan du ikke sige noget dansk? Så er man helt blank. Du har glemt dit eget sprog. Så i stedet får man sige, ja, jeg snakker dansk nu, og alle de år, det kommer ud af min mund lige nu, de er jo dansk. Så siger man bare, slik mig i øret og kald mig en giraf. Og så når man oversætter det til dem, så kan man også få et grin med. For sådan, lick me in the ear and call me a giraffe. Fordi ja, det er bare ikke noget, der giver mening, og det mærkelige ansigt, man ved, det er også bare det hele ved. Så det kan jeg foreslå, det kan jeg fint give via. Slik mig i øje og kul med en giraf. Vi ses. Mine.